Her i Kasted Kirke, der er der ikke noget elektrisk lys. Det vil sige, at der er simpelthen ikke nogen lamper. Man har valgt, at det kun skal være stearinlysene, det levende lys. Kasted Kirke søger hjerteven. Er det dig? Det at være ven med en bygning kan måske godt lyde underligt. Men hæng på lidt endnu. Selv regnvejret kan ikke ødelægge udsigten. Og den lille middelalderkirke fra 1100-tallet har masser af gode historier at byde på. For 200 år siden, der satte Anker Jørgen sikkert det her gravmonument over sin kone, venskab og kærlighed. I den romantiske tid var det vigtigt, at man også var ven med sin kone. Hjertebånd var vigtigt. Her er historiens vingesus for alvor, for Kærbygård var ejer af Kasted Kirke i mange herrens år. I Kasted Kirke er der ikke noget elektrisk lys. Der er i hvert fald ikke sat nogen lamper op. Så der er kun det levende lys. Det giver en helt særlig stemning her i kirkerummet, især selvfølgelig til aftengudstjenester og aftenarrangementer. På en gang højstemt og hjemligt. Der er lige lys nok til, at man kan læse i salmebøgerne, men præsten han skal huske, at han skal have en ret stor skriftstørrelse på sin udskrift til sin prædiken. Ellers så kan det godt knive med at se, hvad der står. Der er mindst fem gode grunde til at blive hjertevenn med Kasted Kirke. Beliggenheden, historien, størrelsen, stor nok til at være en kirke, men ikke større end en dagligstue, og stemningen, levende lys til levende mennesker. Og sidst, men ikke mindst, når du har været det en gang, så glemmer du det aldrig. Som hjerteven kan du være knyttet til Kasted Kirke uden at bo i sorg. Du kan lade kirken danne ramme om vigtige begivenheder som dåb og bryllup. Det eneste krav er, at du er medlem af Folkekirken.